den sidste kontrolstruktur, jeg har taget fat i, er samtidig også et vældig klart argument for, hvorfor at man nogle gange ikke kan bruge Big Step semantik. Og det, jeg vil tage fat i, det er parallel sammensætning. Man kunne sagtens sige, programmeringssprog med parallel sammensætning, det er der jo mange programmeringssprog, der har. En måde at udtrykke det på i den abstrakte syntaks, det er til for en kommando, der hedder S1 par S2. Og her er ideen, at S1 og S2, de skal udføres i parallel. Og lad os prøve at se, hvordan det vil se ud, hvis vi tager et konkret programeksempel. Her tager jeg et lille programeksempel, hvor jeg har to kommandoer. Den ene, det er en, der består af to tildelinger. X sættes lige 1, og X sættes til X plus 17. Og det skal afvikles i parallel med X sættes til 3, og X sættes til X plus 5. Og prøv lige at kigge på det her lille eksempel. Og spørg, hvad er slutværdien af X? Prøv lige at sætte denne video på pause og prøv at tænke over det. Ja, der er faktisk 4 mulige slutværdier for x. Den første mulighed, den indtræffer ved, at den her parallelle komponent udfører det her. X bliver sat til 1. Så bliver x sat til 3. Så bliver x sat til x plus 17. Nu er x 20. Og så tæller vi x op med 5. Så en mulighed, det er, at x er 25 til sidst, men det er ikke den eneste mulighed. Vi kunne nemlig også forestille os, at vi satte x til 1, og så talte vi x op med 17, nu x 18, men så er det den her, der får lov at komme til. X bliver nu 3, og vi tæller x op med 5, så en anden mulighed er, at det x ender med at være 8. Men det slutter ikke her, fordi der også er en tredje mulighed, det er x bliver sat til 3. X bliver sat op med 5, nu x 8, men så bliver x sat til 1, og x bliver sat op med 17. Så en tredje mulighed er faktisk, at x bliver sat 18. Men det slutter ikke her, for der er nemlig også en fjerde mulighed. Det er, at først sætter vi x til 3, men så bliver x sat til 1 herover, så bliver x tællet op med 5, nu er x 6, og så tæller vi x op med 17. Så den fjerde mulighed, det er, at x bliver sat til 23. Og alt det her, det skyldes, at når vi har parallelle komponenter, så kan de parallelle komponenter skiftes til at komme til. Så det skal vores semantik kunne fange. Lad os prøve at lave nogle Big Step-regler, og ikke allerede nu afsløre, at det går galt. De her Big Step-regler, dem skal I ikke tage med hjem og vise til familien. De er simpelthen ikke gode. Den ene dårlige regel er par 1-reglen. Den siger, at hvis jeg har S1 par S2, udfører det i tilstand S, så får jeg S-mærke, hvor at, ja, jeg udfører S1 i S og får S dobbeltmærke, og så udfører jeg S2 i S dobbeltmærke, og så får jeg S-mærke. Den anden mulighed, det er, at når jeg står med en parallel sammensætning, jamen, hvad får jeg ud af at udføre den i en tilstand S? Jo, jeg udfører S2 i S, så får jeg en S dobbeltmærke,
og den et stopmærke er min starttilstand, når udfører sit. Og så er det den S-mærke her, jeg får med hjem. Problemet med de her regler, det er, at de forklarer ikke, at udførslerne af S1 og S2, de kan flettes. For det kan vi jo. I det eksempel, vi så før, så hvad der kan ske, når at udførslerne bliver flettet. Vi kan få 4 forskellige slutværdier af x, og det kan vi ikke få med de her regler. Der er kun 2 af værdierne, der er mulige. Så big step-reglerne. Kan jeg lide dem? Nej. Det her, det dur simpelthen ikke. Det eneste gode bud, det er at bruge small step-semantik. Lad os lige prøve at se, hvordan det må se ud. Og nu bliver det nemlig godt. I smallstep-reglerne, der er jeg nødt til at have 4 regler. Der skal være en regel, hvis jeg har en parkommando S1 par S2, som fortæller mig, at S1 kan lave et lille skridt, og bagefter mangler vi at udføre S1-mærke. Vores tilstand er nu S-mærke. Og hvad betyder det for den parallelle sammensætning? Jo, det betyder, at så er vi efter et enkelt lille skridt af den ene komponent, efterladt med S1-mærke, par S2, og ny tilstand S-mærke. Den anden regel for parallelt sammensætning udtrykker, at det kunne være S2, der tog et lille skridt. At det var S2, der i tilstand S tog et lille skridt, og bagefter havde vi S2-mærke tilbage at udføre, og vi var endnu i tilstand S-mærke. Jamen, hvad skal hele den parallelle sammensætning så blive til? Hvad skal den dog blive til? Jo, den skal blive til S1 par S2-mærke og tilstand S-mærke. Så er der 2 tilfælde mere. For det kan godt være, at en af de parallelle komponenter, den gør sig færdig. Det kan være, at S1 siger, nu kan jeg ikke mere. Nu bliver jeg bare til S-mærke. Jamen, hvad vil så S1 par S2 i tilstand S blive til? Jo, så står S2 tilbage, ensom og forladt, og er nu i tilstand med S-mærke. Den anden mulighed er selvfølgelig, at det er S2, der går hjem i sengen. At det er S2, der gør sig færdig, efterlader os med tilstand S-mærke, jamen så vil S1 par S2 i tilstand S, den vil så give os, at det er S1, der står ensom tilbage sammen med tilstanden S-mærke. Men det er en small step-semantik. Det er small step-reglerne for parallelitet, og det er det eneste valg, som vi kan gøre, når vi skal beskrive semantikken af parallel adfærd. Big step-semantik dur simpelthen ikke. Jeg kan ikke fange det, vi gerne vil fange. Beklager alle fans af big step-semantik.